Hej Bastian. Hej Oliver. Hvad er det nu, vi skal lave i dag? Spille Fortnite. Det var rigtigt. Og Oliver. Oliver. Ja. Hvorfor har du ikke taget det her skin på? Fordi jeg ikke har det på den her account. Nej, by the way, han spiller på min gamle account, og det er derfor. Så, ja. Bastian, bare ready up. Okay, så skal jeg trykke på kryds? Yes. Kryds? Ja. Jeg trykker på kryds. Bastian, ready up er kryds. Så behøver jeg ikke at spørge, om du skal trykke på kryds. Ja, jeg gider ikke at stå op mere, Oliver. Og hende er siddende. Det vil jeg også. Så sæt dig ned. Jamen, jeg har bare strækkende ben. Jeg har bare skumfiduser. Ej, giv mig lige en. Nej. Jo. Hvorfor? Selvom man ikke kan det. Hvorfor skal jeg give dig en? Helvede. Ja, det ved jeg ikke. Vi kan jo heller ikke. Chicken den du amane AK-47 bra ba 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 ba. Hold nu din fucking kæft, Oliver. ASMR. Jeg skyder dig. Hej med dig! Hvordan går det? Okay, sådan. Bastian, var det der sjovt? Var det sjovt? Hvad for noget var sjovt? Da jeg råbte sådan. Ja, lidt. Oh my god! Oh my fucking god! Bastian, jeg kan ikke høre dig. Hvorfor? Okay, nu kan jeg godt høre dig. Okay. Nu, hvor skal vi lande henne? Her. Nej, ikke der. Her. Skal vi hoppe ud? Nu hopper jeg Ja. ud, mand. Ja, jeg tager lige den her frem. Ja, det ved jeg sgu da godt, at jeg skal fucking... Bastian, man må ikke bande. Nå, må man ikke? Nej, det er en family-friendly stream. Ja. Det er bare Okay. for sjov. Det er bare for sjov. Og sender mig ikke noget. Ikke, Oliver? Jeg er Nick 12, fordi jeg er 12 år. Og jeg er 7. Sport. Oh my fucking god, jeg har ikke fået noget. Jo, det var for dig. Nu har jeg. Jeg har fundet en skyder. Der var det noget. Der er en skattekiste. Det hedder en chest, Bastian. Nå. Fuck nej. Ja. Hvem? Nej! Det er fucking Nåede du? Nej, jeg gjorde ikke. Bare rolig. Og hvor er du henne? Men jeg fik ikke noget healing. Bastian, har du noget healing? Ja.
Okay, please giv mig det, please giv mig det, please giv mig det. Så det her. Hvad for noget? Jeg kommer. Endelig, jeg skal lige have en Ja, please. Tak. Jeg tager bare en pistol lige nu. Lige at spare. Hvem er det, der skyder? Skal jeg dræbe jer? Så skal jeg dø. Oh my god. Nu stopper han, mand! Det er mig, Der er fucking Bastian. en, der prøver at dræbe. Det var mig. Jeg fucking dræber dig næste gang. Du kan du ikke. Jeg ved jeg sgu da godt. Hvem? Det er til mig. Oh my god. Er der nogen inde på? Ja, Er faktisk. der nogen inde på? Hvorhenne? Bare hold mund. Skud. Bastian, du må ikke tage noget derfra. Det er mit. Det er mit. Bare løb. Ja. Kom her, Og Bastian. det er fedt. Skynd dig nu. Ja, jeg skulle også forbi. For helvede! Og det, hvor er du? Bash. Det er mig for helvede. Ja, Men det var ikke mig, der skød dig. Det var ham her. Jeg dræber ham nu. Og der er en bil der. Hvor er du? Jeg er nede ved Bolsen. Hey. Spider-Man. Hvorfor siger du Spider-Man? Bastian, jeg har noget til dig, som der vil gøre dig glad. Hvad er det? Nu. Lad mig komme med. Kom med det. Jeg kommer nu. Og hvad fuck er du henne? Oh shit. Ah. Rolig, Bastian, jeg kommer nu. Her, det er det her. Det er en lille pistol. Hvad er det til? Det er bare en bedre pistol. End hvad du har. Kom. Okay. Ah! Det var for helvede.
Fuck nej! Fuck nej! Hvad er det? Jeg er ved at dø, jeg er ved at dø, jeg er ved at dø. Jeg kommer. Jeg dør jo! Jeg kommer, Bastian. Bare vent, Bastian. Der har fucking net liv, Oliver. Skynd dig! Okay. Jeg har ikke meget liv, Oliver. Skynd dig! Ja, jeg prøver. Jeg går rundt. Okay, jeg dør, Oliver. Nej, du gør ikke. Fuck! Jeg nåede det ikke. Bare roligt, jeg får dig i live igen. Okay, godt. Og har jeg alle mine ting, så... Måske. Det håber jeg. Fordi nu er det jo også længe siden, jeg har spillet Fortnite. Jeg er ikke særlig god til Fortnite mere, jo. Altså. Okay. Og så flyver du ind i cirklen. Hvad? Du skal flyve ind i cirklen. Ja, det gør jeg også. Okay. Jeg har kun den her dumme pistol. Jamen, jeg ved det. Så det er bare om at løbe op igen, ikke? Ja. Henter mig. Bastian, husk at løbe. Ja, det gør jeg sgu da også. Så, jeg har fundet en bil, som vi kan tage. Jeg er ikke bare mega god til Fortnite, Bastian. Jo. Det er godt. Bedre end mig. Fuck, Bastian, skynd dig! Hop ind i bilen! Så kører vi ham over. Det gør vi så bare ikke. Husk nu, jeg skal også lige have nogle ting med. Ja, du tager dem bare. Fanden er han, når han er derovre?
var en dum idé, at han gik over. Hvad? Det var en dum idé, han gik over. Ja. Sådan. Det er min skud. Kom. Lad os gå op til vores bil. Jeg tror altså ikke lige, den har det så godt. Nej, den har det fint. Den har det fint, det har den. Okay. Så når du går op til den og kigger, så kan du bare se, hvordan den ser ud. Den har det fint, den har det fint, mand. Kom. Se. Se. Det Altså, er Billigølle. Den kører som en smuk sang. Det er vist ikke. Er det blevet hacker? er det? Den Er det blevet hacket? Nej. Så vi skal have nøglen. Den er lige herovre. Hvorhen? Herovre et andet sted. Fedt, Bastian. Ja. Der er kortet. Kom. Jeg har været død, og nu er jeg ikke død mere. Så nu kan vi se, hvor den næste cirkel er. Kom. Ja. Jeg skal nok dræbe ham. Og inden. Nej, det gør jeg. Jeg har jo også Sådan. inden. Din tur til at køre, og selvom vi ikke har en bil mere. Har vi ikke? Nej, se. Fuck. Kom. Og der har vi, og det var... Jamen, det er sådan en bil, der kører. Det er en bil, som der kan bære på vandet. Ja. Tror du, vi vinder? Tror du? Ja. Ja, det tror jeg også. Med så mange Men her, jeg er ikke- med så mange her, som der er så dårlige, så vinder vi helt sikkert. Hvor mange er der egentlig tilbage? Der er... ja, der er 11. 11? Ja, 11. Det er heller ikke så mange. Næh. Hvad siger du, Bastian? Men, Kom her. Nu skal vi bare vente. Og hvis der kommer nogen, så dræber vi dem. ja. Kommer, det var skønt der. Ja, og Bastian, alle de skud, som der er her, det er mine. Jo, må jeg ikke få nogen? Jamen, jeg har ikke særlig mange skud. Jeg har mange. Mm. Åh. 3, 2, 1, nu! Åh.
Den her er rimelig god, Bastian. Hvad for en? Den der lige der. Den her. Hvad for en? Den der. Sniperen! Det er ikke en sniper. Nå. Okay. Det er sådan en her, bare med sigtekorn på. Tag den. Tag den nu. Prøv sigt. Der er sigtekorn på. Ja. Kom. Ved du, hvor mange der er tilbage? Næh. Der er 6. Wow. Ulala. Der var nogen, der Nogen, skudte der lige efter os. skudte efter os. Nå, men de dør. De dør. Ikke Anna. Ikke der, jeg. Kom, jeg løber derop. Nej, ved du hvad? Bare lad dem være. De dør sikkert bare af stormen. Så kom. Tag vores bil. Hvor er vores bil? Den er blød. Det er ligegyldigt, det er ligegyldigt. Vi skal bare. Så den her vej. Hvor er I nu? Jeg tror lige, jeg smutter. Velkommen til helvede. Au, for den lede. Jeg er i gang med at sige. Ja, okay. Fuck, det er kun dem deroppe, der er tilbage. Hvem? Hvad? Dem deroppe på det der. Hvem er det? Det er dem lige der. Fuck. Måske. Jeg kommer. Jeg går ind i cirklen. Ja, det gør jeg også. For den lede, mand. Au. Der er lige der. Der er lige derovre. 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 For enden. Nej! Bastian, jeg skal nok gøre det her. Hey! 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 Fuck, men jeg er jo helt fri her. Hjælp mig! Bastian, Ja, hold din kæft. jeg tror, det er Så dør du, okay? Bastian, din lort! Hvad har jeg gjort? Du bliver ved med at snakke til mig. Nå, det var det for den her video, og vi ses.